Glade tilfredsstander, dejlige tilfredsstander, vi står sammen. Dag og velkommen til Spørg Ulla. Så kører overenskomstbussen igen. Og jeg har fået brev fra Emma her i den søde juletid, så spørger til det med at være tillidsrepræsentant. Og hun skriver, kære Ulla. Jeg arbejder på en tegnestue med 25 ansatte i København. Vi har talt om at få en tillidsrepræsentant, men vi mangler nogle gode argumenter for, hvorfor det er vigtigt og hvad man får ud af det. Vores ledelse er ikke så begejstret, og vi har svært ved at få nogen til at stille op. Håber, du kan give os nogle gode råd. Glædelig jul fra Emma. Emma, det her er altså noget af det allervigtigste i overenskomsten, fordi selvfølgelig skal der alle sammen have valgt en tillidsrepræsentant. Så nu må jeg så lige lægge jeres arbejdsopgaver og de der småkager lidt og spidsørerne. Første meget vigtigt budskab. Tillidsrepræsentanter støtter sine kolleger derude på tegnestuen. Det er simpelthen klisteret mellem ledelsen og medarbejderne, sådan at der ikke opstår sådan en tyk mur. Og tillidsrepræsentanten skal hjælpe de ansatte, når de skal forhandle løn, og de skal sørge for at være med til at forhandle eller evaluere lønpolitikken, og være med til at forhandle med ledelsen, når der skal drøftes efteruddannelse. Så det var den. Nummer to meget vigtigt budskab. Som tillidsrepræsentant, der får du styrket dine kompetencer. Meget, meget vigtigt. Du bliver en bedre forhandler, og du bliver ekspert i overenskomsten her, og alt det der jura. Og så bliver du rigtig god til at samarbejde og løse kriser og konflikter. Rent faktisk, så bliver mange tillidsrepræsentanter ledere. Og prøv at tænke, hvor dejligt det kunne være derude med sådan nogle gode ledere, der har været tillidsrepræsentanter. Så Emma, I burde stå i en lang kø for at vælge tillidsrepræsentant. I skal kun være 5 for at få valgt en tillidsrepræsentant. Og for I valgte en, jamen så får de selvfølgelig uddannelse og kurser her hos forbundet. Og hvis jeres ledelse de sidder derovre i andre surmuler, så må I simpelthen få dem til at ringe til Dansk Industri, så de kan fortælle, hvor vigtigt det er at have en tillidsrepræsentant. Så nu må I alle sammen lige få valgt en tillidsrepræsentant og få kogt de der kleiner. Og får I ikke gjort det, så har jeg en ting at sige til jer. Så beder I selv om det. Har du spørgsmål? Kontakt Forbundet Arkitekter og Designere. Du ved, hvor vi er. Glædelig jul alle sammen.